Jeg ved ikke rigtig, hvad man bruger den. Jeg synes ikke, der sker så meget. Hallo, hvorfor flækker du mig på min båd? Vi er nødt til at købe nogle våben, fordi ham her, han er æg og mage med provokerende type. Sammen. Det er den mand, Diel her, og velkommen tilbage til endnu et super fedt afsnit Roblox. Oh ja, baby, i dag skal vi spille Battleship Tycoon. En tycoon, som jeg rent faktisk fandt inde under de forskellige spil, som figurerer under Roblox. Og det ser ud som om, at vi skal bygge os et kampskib. Og jeg har allerede klemmet den her tycoon, så nu køber jeg en dropper her. Den koster 0, og det er lige præcis det, vi har. Så lige nu har vi åbenbart en kanon herover. Kan vi trykke på den derovre, så vi får nogle flere ting? Okay, den teaser ud her. Allerede nu er alien ved at blive rig. Den teaser lidt, og så kommer der en firkant ud. Så det er jo alt sammen rigtig dejligt, kan man sige. Jeg kan love jer for, at vi nok skal blive stinkende rige på den måde, det kører her. Buy money. Det er altid en god idé lige at orientere sig om, hvad koster ting i tilfælde af, at det her skulle være et grindy game. Hvad koster 600.000? Det koster, eller 650.000 koster 650 Robux. Okay. Så det her koster 25 for 10.000 cash, så ved vi det. Indtil videre er vi ikke interesseret i at bruge Robux, fordi vi ved ikke, om det er nødvendigt, selvom det nu godt kunne se ud som om, at det var nødvendigt. Åh, baby. Når vi kan kun se total cash her, det går lidt langsomt med den der. Kan vi virkelig ikke trykke på den, eller hvad? Hallo, tist nu noget hurtigere, mand. Så må du stadig nemlig drikke noget flydende gifle eller et eller andet. Kom så, ind i kampen, ven. Ind i kampen. Vi skal have en upgrader herover. Eller en dropper 2. Okay, spørgsmålet er, nu prøver vi lige at købe en upgrader her, og så ser vi, om, hvor meget mere vi får på af de her. Lad os prøve at se her. Upgrade, yes. Så har vi så købt en magisk portal, hvor vores tidskrystaller, eller vores tidsfirkanter kommer ind, og det gør så, at de bliver ekstra sprøde og lækre og sådan noget, og mere værd. Fordi sådan fungerer det jo bare. Vi har allerede 13 Robux her. Det vi så nok lige må prøve at se, det er, når vi køber en dropper mere, hvor hurtigt tjener vi så penge? Umiddelbart ligner det her et game mode, hvor at det kunne være en idé, at man investerede en lille bit smule Robux, bare for at komme lidt i gang. For det virker umiddelbart en smule grindy. Lad os prøve at se her. Det går lidt langsomt, så det vi gør er, at vi køber en lille smule. 25 Robux for 10.000 cash. Umiddelbart tror jeg ikke, vi kommer særlig langt med 10.000 cash. Men lad os prøve at købe en dropper, og så se, hvor mange penge det rent faktisk genererer mere ved at have sådan en her. Så nu har vi to, der teaser, ser det ud til. Det er jo svært at se, når vi har så mange penge. Lad os købe de forskellige upgrades, der er her, og så se, hvor hurtigt vi tjener penge. Det er sådan en meget god indikator for, om vi har et grindy game mode, eller om vi har et, som er sådan rimelig okay. Lad os se. Okay, så nu har vi opgraderet det her. Hvor hurtigt tjener vi penge? Ja, lidt hurtigere i hvert fald. Lad os købe et battleship. Hvor er vores... så er vi ombord på et battleship! Oh baby, jeg er allerede fan. Jeg er så fan. Okay, lad os undersøge tingene. Hvad har vi? Vi køber upgrader 3. Vi køber et nyt conveyor belt. Extended conveyor belt. Det er lige mig. Den kører vi. Sådan der. Og skal vi ikke lige købe den her upgrader, fordi så kan vi tjene endnu flere penge. Oh baby. Og vi køber også lige den her upgrader. I kan se, allerede nu, så begynder vores penge at få ben at gå på, ikke? Ja, sådan der. Okay. Kan vi købe nogle flere dropper herover? Kan vi ikke. Det vi så gør, vi kigger lige. Hvad kan vi få af ting og sager her? Her har vi en Burst Attack Boat. Okay, vi køber en båd her. Her kan vi købe en Scout Båd for 1000. Det tror jeg lige, vi skal. Den kører vi lige, den her. Hvordan kan det være, at hver gang jeg skal købe ting ind i sådan nogle ting, man skal kunne styre ind i Roblox, så dør de. Oh baby, prøv lige at se her. Okay. Så nu sejler vi lige over til fjenden en gang og siger, nej, hør, hov, jeg er Elias, kongen af Battleship Tycoon. Jeg kunne godt tænke mig lige at stikke et svær ind og synke din båd, hvis jeg kunne få lov. Godt nok en fed båd, den der han har, var. Det er Simon Plays Roblox. Okay, Simon. Prøv at høre, Simon. Jeg kommer med fred. Ja. Jeg kommer med fred, Simon. Goddag, Simon. Er Simon hjemme? Kan vi tage nogen af Simons ting, måske? Military Base 25.000. Åh, baby. Jeg skal prøve at kravle op her. Jeg tager lige mit svær frem. Det kan være, at Simon han er sur. Men han har en dårlig dag, måske. Har fået vaniljegifler til morgenmad. Og der er ekstra mug på. Det ved man jo aldrig, så det er der, man lige må tage sine forholdsregler. Så ja.
må vi se her, hvordan det går herinde på Simons store, store skud. Har vi kravlet mere op? Okay. Godt nok en stor skud op, Simon har her. Det må jeg sige. Simon, har du spillet hele dagen, eller hvad? Godt nok også mange ting, vi kan købe her. Jeg har svært ved at forestille mig, at vi kan klare det hele i én go. Nå, okay. Jeg ved ikke, hvor Simon er. Vi gør lige sådan her, så kommer vi højst sandsynligt tilbage til vores båd. Og det er det, vi gerne vil. Det er det, vi gerne vil, venner. Sagde han lige spaghetti der? Spaghetti. Okay. Total cash earned. Okay. Lad os prøve at se her. Vi køber en ladder op her. Ja, fordi det vi gerne vil, gerne have en, noget mere, der rent faktisk laver penge til os. Vi køber et conveyor belt herop. Det er starten på vores båd, det her. Hvis vi investerer nogle dropper, det tror jeg faktisk er det rigtige at gøre her nu. Sådan der, så kan den lige lave noget mere til os. Vi køber en big drop for 5.500. Nu ved jeg ikke rigtigt, om det er pengene værd her nu. Lad os prøve at kigge en gang. Hvad kan vi ellers købe? Heal pads, militærbase for 25.000. Vi køber en dør for 750. Det kunne være meget brugbart. Sådan der, baby. Oh yeah. Det er lige mig. Og vi kan også købe en dør herover for 750. Jeg tænker, det er meget godt at have nogle døre, så vi ikke bliver overfaldet af folk. Sådan der. Og her kan vi komme herind, eller hvad? Det er vores våbenrum. Minigun og alle mulige andre sindssyge ting, som koster alt for meget. Okay. Og her kan vi så købe en trappe op. Oh, baby. Helikopter. Køb en helikopter for 2.750. Det er da billigt nok, tror jeg. Det tror jeg faktisk ikke er så galt, hvis jeg skal være helt ærlig. Hvor mange penge har Simon? Han har 16.000. Noget siger mig, at det går lidt langsomt med at tjene penge i det her. Okay, men det er selvfølgelig også en stor tycoon. Det er det. Okay. Railings, det skal vi have, så falder vi ikke ud over. Baby, det ser allerede meget bedre ud her, vil jeg sige. Jeg synes, det er virkelig, virkelig flot, både Alien har fået her. Hvis vi køber en upgrader mere, så tjener vi endnu flere penge. Men det virker som, at vi tjener... Altså, det går langsomt med at tjene penge, mener. Rigtig langsomt lige nu. Virkelig langsomt, faktisk. Den går så 6.000, den der. Skal vi lige prøve at kigge? Men så kan vi købe 55.000. Okay, det er ret billigt. Okay. Hvad med 125.000? Hvad koster det? Okay, men jeg tænker, den der... Var det 125, den kostede? Nej, 100. Ved du hvad, vi køber lige lidt mere her. Og så prøver vi lige at se, opgradere den her. Baby. Jeg tror, det vigtigste for os lige nu er at få opgraderet det her, så vi kan tjene ekstra mange penge. Ellers får vi aldrig nogensinde bygget den her båd færdig. Big drop. Nyt big drop her, ja. Flot. Ikke dårligt. Sådan der. Så nu tjener vi endnu flere penge. Spørgsmålet er, vi skal lige gå ned og kigge. Om der er mere, vi kan opgradere de der sektioner. Okay. Vi skal nok vælge at bruge vores penge sådan forholdsvis fornuftigt. Så det, vi bør gøre, tror jeg, det er, at vi bør få flere lag på. Buy command room 1000. Det tror jeg lige, vi skal have. Okay, så det er vores command room, det her. Fedt. Den er flot. Tænk, vi fik så meget skib for 1000 dollars, venner. For 1000 dollars fik vi så meget skib. Jo, helikopter. Altså, jeg tror... herinde. Det skal vi lige opgradere først, det her. Vigtige er, at vi tjener penge, venner. Det vigtige er, at vi tjener penge. Sådan der. Jeg er vild med det. Køb alle de her. Kan jeg lige få den her, tak? 1000. Yes. Og auto turrets. Og en upgrader. Det er nok vigtigt, at vi lige får en upgrader her. Hvor mange penge har vi lige nu? Vi har 105.000. Jeg tror, vi tjener meget godt, faktisk. Aha. Det virker som om, at det her rum bliver for vildt. 2700. Okay, lad os lige købe nogle flere. Det var også en upgrader, den der. Vi skal have nogle flere dropper. Fordi vi skal tjene endnu flere penge, venner. Der er et big drop til 6500. Fedt, mander. Jeg er vild med det. Okay. Køber alle upgrader og dropper, vi overhovedet kan komme i nærheden af. Så skal vi nok tjene penge. Det virker som om, at vi tjener forholdsvis hurtigt penge, uden at jeg skal være sådan helt 100 på det. Vi bruger i hvert fald penge rigtig hurtigt. Så meget kan jeg da sige. Sådan der. Upgrader 10. Kan vi lige få en upgrader 10 her?
Sådan der. Godt. Fedt, manner. Okay, okay. Det ser fornuftigt ud, det her. Åh, vent lige, der vi købte en dropper derop. Kan vi komme derop, eller hvad? Okay, vi vil lige se, hvordan vi kommer derop. Vi skal kunne gå derop på en eller anden måde. Er det jo dem her, man kravler op på? Umiddelbart ikke. Det er vi nødt til at finde ud af, fordi Alien skal derop, og han skal købe ting og sager. Nå, vi kan jo købe en... Jeg ved bare ikke, om hvorfor kanoner skulle være så meget bedre. Okay, der er en med en minigun her. Han er sur, og vi kan lige købe en big turret her. Den gik selvfølgelig også i stykker. Åh nej, åh nej. Hvorfor går du amok på os herinde, altså? Jeg forstår ikke, hvorfor du skal ødelægge aliens show her. Jesus Christ, man. Okay, jeg kan tage mit svær her. Jeg har ikke købt nogen guns endnu, jo. Okay, jeg går herind. Jeg ved ikke rigtig, hvad man bruger den. Jeg synes ikke, der sker så meget. Hallo, hvorfor flækker du mig på min båd? Vi er nødt til at købe nogle våben, fordi ham her, han er med at provokere en type. Okay, seriøst, vi skal ind i våbenrummet. Vi skal have nogle våben, fordi ham her, han giver simpelthen ikke op. Han er ombord på min båd, og han er flabet. Armor room. 2500, det kan vi godt lige købe. Okay. Vi går lige ind her. Hvad skulle vi købe for at rent faktisk kunne nakke ham nemt? Lad os købe en assault rifle. Jeg ved ikke, om den er nødvendigvis er god. Sådan der. Den prøver vi lige. Så han bliver ved med at skyde op der, ser det ud til. Okay, hvad med noget armor? Kan vi få noget armor her? Bare speed armor. Almost invincible armor. Eller invinci armor. Skal vi ikke... Og den har vi ikke råd til. Vi køber den der. Sådan der, okay. Er det ikke den, han har? I don't even know. Nu tager vi i hvert fald lige den her gun frem. Og så går vi op, og så prøver vi at nakke ham. Det kunne gå galt. Okay, lad os prøve at se her. Hvor er ham der banditen henne? Skal vi lige zoome rigtigt den her, så vi bedre kan bruge den her. Lad os prøve at se. Hold op, han har noget god armor, vi kan slet ikke slå ham ihjel. Okay, så går vi herind. Seriøst, hvordan kommer jeg derop? Jeg kan se, jeg kan købe ting deroppe. Bare et dæk. Hvis jeg nu kravler op her, måske. Vent lige. Okay. Det har jeg slet ikke set, det her. Nå, men han kan ikke komme ind her. Så det, vi gør, er, vi køber videre her, så vi tjener endnu flere monetos. Og op her. Ja, baby. Og så er der også en her, en dropper herop. Og så kan vi købe et dæk derop. Super. På et eller andet tidspunkt, så må vi tjene så mange penge, at vi kan købe en eller anden gun, der kan slå ham der ihjel. Fordi han er altså lidt vild lige nu. Sådan der. Så kan vi købe en antenne. Ja. En anti-air gun kan vi købe her. Det tror jeg lige, vi køber. Hvis den virker selv, vil det være rigtig lækker. Sådan der. Jeg ved ikke lige, hvor den er henne. Det er også lige meget. Vi har købt noget herop. Skyder han nu herop, den klovn? Kører vi lige den her ladder. Nå, så har vi gjort, så han kan komme herop, eller hvad? Bi-jet. Okay. Nu kan han komme herop, eller hvad? Ja, det kan han jo egentlig. Nå, det er da ikke noget at gøre ved. Det var lige en fejl fra Ellens side, ikke? Han er også en rigtig bølle, ham der. Nå, vi tjener penge. Vi ved bare ikke rigtig, hvordan vi kan lave ting, så vi kan slå ham der ihjel. Med den her Auto Torres 100.000. Det kan godt være, vi skulle have den på et tidspunkt. Nu kører vi lige nogle kanoner her. En turret måske. Fedt, manner. Og dem her har vi hele tiden haft. Fint. Er der noget her, vi er gået glip af? Det er der ikke. Okidoki. Jeg må lige prøve at se, hvad vi kan købe ting og sager, så vi kan slå ham der ihjel. Godt, vent lige, vi køber lige en militærbase for 25.000. Jeg ved ikke, om det er godt. Okay. Vi køber nogle teleporter. Jeg ved ikke, hvor militærbasen er, men vi køber også lige nogle teleporter. Det kan... Okay, hvor kommer vi hen nu? Så kommer vi til militærbasen, eller hvad? Fedt, mander. Det er sgu da lækker.
er der hernede? Er det oven på vores... Er det nedånder, eller hvad? Er det nedånder? Jeg ved ikke rigtig, hvor vi er lige nu. Det er jo mega stort, det her. Det er jo mega vildt. Hallo? Buy special weapons room for 50.000. Lige nu tror jeg, vi skal koncentrere os om der er noget, vi kan købe for at tjene endnu flere penge. Nå, vores båd er derovre, så lige nu er vi herovre. Fedt, mander. Det er jo sindssygt. Det er jo sindssygt, det her. Sniper tower 15.000. Bunker 7500. Okay. Turret. Buy base 10.000. Den kører vi lige, den der. Så er vi i sikkerhed herinde i rummet. Base conveyors. Det skal vi have, så kan vi tjene endnu flere penge. Åh, baby. Det her, det skal nok blive godt. Buy dropper floor 2. Upgrader. Tall dropper 1. 25.000. Jeg tror, vi starter med den der. Okay. Og heroppe kan vi så købe en dropper, ser det ud til. Har vi overhovedet nogle dropper indtil videre, eller har vi kun købt, så vi kan få dem? Det ser jo sindssygt ud. Buy base deck 17.500, mand. Det er jo fuldstændig sindssygt, det her. Okay, lige om lidt har vi 10.000, så kan vi købe en dropper herover. Så har vi 10.000. Baby. Prøv lige at se den der. Prøv lige at se, mand. Nu kommer vi til at tjene penge. Hvis vi altså havde alle de her. Jeg synes, det er ret fedt, det her. Jeg er rimelig blown away med, hvor godt det kører, og hvor stort det er. Jamen, det er jo sindssygt lækkert. Lad os prøve at gå tilbage gennem teleporten. Var der ikke noget med, at kunne købe en jet et sted? Lad os prøve at se. Var det helt op, eller hvad? Der er en attack boat og andre ting. Det skal vi nok komme til alt det der. Men jeg kunne godt tænke mig at komme ud og flyve og se, om det fungerer bedre i den her. Vi kan købe en helikopter her. Men var der ikke noget med, at kunne købe en jet? Lad os lige prøve at se en gang. Jeg mener, var det heroppe, vi kunne købe jetten? Ja, hvis jeg altså ikke... Nå, okay. Så falder vi bare ud af verden. Så falder vi bare ud af verden, venner. Det var ikke helt meningen, det der. Okay, det prøver vi lige igen. Prøver vi at gå op her. Sådan der. Og så går vi lige igennem her. Så er vi sådan nogenlunde sikkerhed. Det vælter ned med monitors derinde. Det er fedt. Det er fedt. Alien er fan. Og så kan vi gå op her. Altså, jeg kan høre. Vent lige. Vi skal ramme lige på. Okay. Rammer vi nu? Vi kommer op. Fedt. Jet 8500. Godt. Det skal vi have. Den er flot, den der. Den gik ikke i stykker. Det må man jo sige at være et succeskriterie. Lige her. Sådan der. Upgraded jet. 16.000. Det har vi snart råd til. Jeg vil godt lige tænke mig at sidde der. Må jeg sidde førersædet, eller hvad? Okay. Fire missiles F. Flight controls. Engine E. Var der nogen, der skød på mig, eller hvad? Spaghetti. I don't know, jeg trykker der på E. Det må jeg lige prøve igen, det der. Nå, det er ham her igen. Han er her igen. Hallo. Gider du fisse af med dig, mand? Hallo, Sham. Hvorfor skal du være her? Vi skal have nogle bedre våben. Vi skal nakke ham der. 100p. Lad os se. Weapons room. Det er herinde. Godt. Hvad kan vi købe våben? Jeg har ikke så mange penge, faktisk. Shotgun. RPG 7. Han er jo alt for vild, ham der. Han har alt for mange ting. Sniper rifle. Skal vi prøve den? Den er sikkert ikke så god. Men jeg vil gerne prøve den. Lad os prøve at se. Zoom. Hvordan zoomer vi på dem? Hvordan var det nu, vi gjorde? Okay, X. Står han heroppe igen, ham klovnen? Lad os prøve at se. Er han heroppe, eller hvad? Lad os lige prøve at gå op en gang. Håber ikke, han er heroppe. Jeg vil gerne prøve... Nå, okay, han er væk nu. Jeg vil bare gerne prøve den her. Prøv lige en upgraded jet her. Fedt, mand. Nå, okay, det er sådan en helt ny en. Jeg tror måske bare, at man fik en ny en, der var bedre. Lad os prøve at se her. Plane, sådan her. Ja. Accelerate key, arrow key op. Okay. Hvordan styrer vi her? Ja, det er godt. Det er skide godt, det der. Gør vi lige op her. Op her, tak. Hallo, op. Sådan der.
Nej, nej, nej. Åh, nej. Hallo, hvordan virker den her? Okay, jeg tror, det virker lidt nu. Prøv at puff mere throttle på, sådan der. Er vi på vej op, eller hvad? Er vi på vej ud af verden, eller hvad er det? Hvad sker der her? Kom så, vi skal op. Sådan der. Fedt, mander. Oh, baby. Sådan her. Og så skal vi så lige lære, hvordan vi styrer. Så er der missiler her. Nej, det var mit eget skib. Jeg skød missiler efter mit eget skib. Okay, mindre throttle, tak. Måske kan vi flyve med bare med sådan der. Hvor er ham der, der bliver ved med at nakke os henne? Lad os prøve at se her. Hvor er han henne? Nu flyver vi lige over til en anden skib. Lad os prøve at se her. Hallo, champ. Hvor er du henne? Aha. Så skyder vi lige ting afsted. Kom nu. Hallo. Nej. Det er da mega svært at styre den her. Hey. Lucian bor her. Lad os prøve at se. Okay. Goddag, Lucian. Jeg kommer med fred. Jeg ved godt, der er ikke nogen. Hvordan kommer jeg ud af den her? Jeg sidder fast inde i den her. Hvad sker der, mand? Lucian, kan du ikke hjælpe mig? Mit fly er væk. Jeg sidder fast inde i den. Jeg kan ikke komme ud af den. Hvad sker der her? Jeg sidder fast inde i den. Hallo, Lucian. Hjælp mig. Hjælp mig, Lucian. Lad os prøve at se her. Hvad gør vi sådan her? Det hjælper ikke så meget, det her. Jeg prøver lige at komme hen til dig, Lucian. Ja, ved du hvad, det gider jeg ikke, det her. Vi ses, mand. Jeg går ned og drukner mig. Sådan der. Okay, lad os tage over til vores anden militærbase og købe nogle flere ting. Vi har 31.000. Vi kan købe en upgrader. Det vil give os flere penge. Vi kan også købe en tall dropper her. Lad os købe en tall dropper for 25.000. Så får vi flere ting, der dropper nemlig. Og vi kan også købe en dropper for 12.500 deroppe. Det var måske den, vi skulle starte med så. Ja. Nå, det er ikke noget godt ved. Vi har købt den der radioaktive dropper derovre. Den er sikkert også rigtig fin og sådan noget. Og lige nu har vi 9.500. Så det er bare altså ikke så længe, før vi kan købe den her dropper. Nå, lad os købe den dropper her. Fedt, og den næste koster 15.000. Den er vi også næsten råd til. Jamen altså, det er smukt syn, det her. Det er et smukt syn, det her. Vi skal nok tjene rigtig, rigtig mange penge. Men jeg tror, vi runder første episode af her. Så kan vi fortsætte næste gang, hvis I har lyst til at se mere. Så smed og like, der er en fyr, en sød kommentar. Så kigger vi på det. Ellers må I have en fantastisk dag, venner. Vi ses. Hej, hej.